Hej, mit navn er Martin. Jeg er i gang med min kandidat i fysik og nanoteknologi her på Danmarks Tekniske Universitet, og så har jeg et studiejob hos Optoceutics. I dag vil jeg kigge nærmere på Optoceutics lysterapiapparat. Apparatet blinker med 40 Hz, også kaldet 40 gange i sekundet. Men hvad er blinkende lys egentlig? Jo, det vil jeg kigge nærmere på nu. Der findes overordnet set to typer af blinkende lys. Lys, der blinker i lysstyrke, og lys, der blinker i farve. Lys, der blinker i lysstyrke, ser sådan her ud. Det her lys blinker med 2 Hz. Det her lys kalder vi for stroboskopisk lys. Lyset er skiftevis tændt, så slukket, så tændt, så slukket, så tændt, så slukket, ligesom man kan se på den her tegning her. Hvad så med farveblink? Hvordan ser det så ud? Jo, det ser sådan her ud. Her blinker vi altså mellem hvid og blå igen ved 2 Hz. Det kan man se igen på den her tegning. Lyset er skiftevis hvidt, og så blåt, og så hvidt, og så blåt, og så videre. Men spørgsmålet er så, hvor hurtigt skal lys blinke, for at man ikke kan se det blinke mere? For stroboskopisk lys skal lyset blinke mere end 50 gange i sekundet, for at man ikke kan se det blinke mere. Men ved frekvenser under 50 Hz kan man godt se lyset blinke. Og stroboskopisk lys, der ser blinkende ud, kan godt give nogle bivirkninger, som f.eks. irritation, kvalme, migræne og fotosensitiv epilepsi. Men hvad så med farveblink? Hvis man blinker mellem 2 farver, der ikke er så forskellige, så vil lyset stoppe med at se blinkende ud ved 35 Hz. Her i Optoceutics lysterapi bruger man 2 forskellige typer af hvid. De 2 typer af hvid er ens nok til, at det ikke ser blinkende ud ved 40 Hz, men de giver stadig hjernesignal. Og det er altså rigtig smart. Så for at opsummere, stroboskopisk lys ser blinkende ud ved 40 Hz og kan give bivirkninger, såsom hovedpine og kvalme, hvorimod farveblink mellem 2 ens farver ikke ser blinkende ud ved 40 Hz. På den måde kan man altså kigge ind i apparatet i lang tid og undgå bivirkninger. Og det vil jeg altså sige er sindssygt spændende.